Hej alle sammen og velkommen tilbage til DK Derbs. Mit navn er Naps, der ved siden af mig der har jeg Daniel San. Og vi skal fortælle lidt om i dag om en patch note der det lyder da forkert, Daniel. Vi har tænkt os at fortælle om patch 1.0.1, som skulle efter deres planlægning være ude den 22. Det var fandme godt, Daniel. Der reddede du den. Og det er i hvert fald en patch, som jeg ser frem til. Den er ikke ligesom alle de andre, de har lagt ud her de sidste par måneder med fire forskellige fixes, og så var det det. Der er faktisk noget kød på den her, for en gang skyld. Det, skal vi bare tage dem for en ende her, eller hvad, Daniel? Lad os gøre det. Det første, som vi kan se frem til, det er navneskilte på alle spillere inde i spillet. Så det vil sige, hvis du er tæt på, og du ser en spiller løbe forbi dig, så kan du simpelthen sigte på ham og se, hvad han hedder. Og samtidig med så deres nye reputationssystem bliver lagt ind i spillet. Det nye reputationssystem, det er egentlig, om du er god eller ond, eller god eller dårlig. Og der kan du, hvis du sigter på en spiller, ser du hans navn, og så ser du, hvad for en titel han har nede under. Og jeg har faktisk de nye titler med. Liggende lige her ved siden af mig, du starter som civil. Og hvis du tager den gode vej, så starter du som konstabel. Derefter bliver du deputy. Så er det lawman. Guardian. Villiante. Jeg ved sgu ikke, hvordan man siger det. Villiant. Godt, dang. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Det finder vi sgu nok ud af. Det er lige meget. Det er ikke den vej, jeg går alligevel, kan jeg så prøve at sige. Og hvis du er den ypperste lille engelbasse, der løber rundt ud i vores side, så er du en paragon. Det er simpelthen det bedste, du kan blive, hvis du går den vej, den gode vej, den paragon. Hvis du så vælger at køre modsat, og det er lidt den sti, jeg er kommet ud i med mine spillere, så starter du som tok, så bliver du outlaw, så bliver du bandit bagefter. Hitman, det er nummer 4, så bliver du en assassin. Og til allersidst, det værste du kan blive, det er en, ved du det, Daniel? Make-up bandit. Villian. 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 En skurk. En skurk. Du bliver en ond skurk, og dit ikon, det ligner et kranje med en gasmaske på. Sådan er det. Og lige for en side note. Det er, når den her patch bliver lagt ud den 22. Så resetter de din status. Så alle bliver civile. Og lige udover har, det. Hvad siger du? Udover det, så kommer der også flere oplysninger angående reputation system. Der kommer nogle flere opdateringer til det, hvor vi får at vide, hvad det helt nøjagtigt kommer til at betyde. Ja, i morgen den 18. januar. Ja. Der bliver det uddybet, hvordan det helt præcist virker. Men i hvert fald, jeg er min main character, han er bandit, og efter den 22. så er han civil igen, så er de resettet det hele. Det næste vi får at se i den her store patch, det er leaderboards, der kommer ind. Vi ved ikke så meget om det nu. Jo, jeg ved lidt. Det er, man kan gå ind og se de forskellige spillere, og du vil kunne se XP, hvor lang tid du har overlevet, hvor mange zombier du har dræbt, hvor mange civile du har dræbt, hvor mange banditter du har dræbt, og most infamous og most famous, jeg ved ikke hvad det står for, men det er det leaderboardet det kommer til at vise. Alle nye characters starter med en flashlight, lommelygte, det det bliver sjovt. Ja, men der har det igen senere i patchen en videre opdatering til lommelygten. Faktisk. Er det også den 18. det kommer frem? Der skulle det komme frem, sådan så at du får en decideret knap til at trykke. Nu tænder jeg lommelygten, nu slukker jeg lommelygten, så ja, du ikke behøver at tage den helt væk. Det var noget med på F eller sådan noget. Ja, så du rent faktisk har et våben at slå med, som ikke behøver at betyde diskoløs i campus eller et eller andet. Ja, lige præcis. Det bliver simpelthen muligt at tænde og slukke for din lommelygt ved at trykke F frem og tilbage, hvad du vil. Yes. Det er faktisk noget, jeg har efterlyst. Og kunne tænde og slukke min lommelygt. Det synes jeg også, det... Men jeg ved ikke hvorfor, det må bare være svært. At lave en tænde og slukke knap på en lommelygt. Jeg har aldrig set en lommelygt, der kun lyser.
sådan en evighedslommelygte, der kan solceller eller sådan noget, jeg ved det ikke. Men det, det er dejligt, man kan slukke for den. Enig. Jeg ved, der er mange, der vil få glæde af det i hvert fald. Ja. Så flare gun bliver smidt ind i spillet fra den 22. af, og flare gun, det er vel egentlig bare et nødblus. Ja, kan man ikke sige det sådan? Jo, det er bare et nødblus, du skyder noget op i luften eller et eller andet sted, og så begynder der at lyse. Ja. De har haft det et stykke tid faktisk i deres egen lille testerversion af spillet, hvor de prøver alting af. Der har de vist haft den tilgængelig i lang tid, de har bare ikke haft den ude i spillet endnu. Ja, jeg tror første gang offentligheden fik at vide, om det var tilbage i december eller sådan noget. Ja, i starten af december. At de havde den her flare gun liggende, men den var ikke blevet offentliggjort endnu. Men den får vi at se den 22. Jeg glæder mig faktisk til at prøve at lege med den der. Ja, det bliver meget sjovt at skyde den efter folk. Jeg er lidt spændt på at se, om man kan dræbe med den. Både zombier og spillere, eller det kun er ligesom flare, hvor du egentlig bare kan skyde lyset længere, end du normalt vil kunne kaste en flare. Jeg skulle ikke kunne sige det, men jeg tror mest på del 2. Ja, ikke? Jo, det tror jeg. Jeg tror ikke, den kommer til at skade på nogen. Men jeg glæder mig til at lege rundt med den i hvert fald. Jeg tror, det bliver sjovt. Også man kan gå og skræmme folk ved at plukke sådan en der sted. Men nu må vi se, hvad der sker. Så har de lagt et fix ind på serverhopping. Og vi ved ikke rigtig noget om det endnu. Der har været en masse forslag inde på forum og rundt omkring med, hvordan vi skulle fixe det her serverhop-problem. Men igen i morgen, den 18. der får vi mere at vide om deres plan for at stoppe det her. Ja, men jeg tror det bliver noget i stil med, at du kan få lov til at joine et bestemt antal server i teamen eller sådan noget. Det er vist det, der har været flest forslag omkring. Ja, jeg tror også, det er det nemmeste at lave. Ja, ja. At du måske kan logge ind på 3 eller 5 server i teamen, eller hvad ved jeg, så. Ja, ja, præcis. Hvad har vi så? Så kan du slukke for, hvad hedder det, HUD? Ja, HUD Interface. Interface, du kan slukke for alt ind i spil, sådan så du egentlig kun kan se. Du kan faktisk kun se, ligesom det du kigger på, alt dit liv og mad og våben og det hele, det forsvinder. Ja. Og det er sådan noget, som sådan nogen som os vil blive glade for, fordi når vi filmer, hvis vi vil filme Mr. Jensen rende rundt og slagte zombier, så kan jeg bare slukke for det hele. Og så ligner det bare ligesom, jeg står med et kamera og filmer det. Så kan man sådan se det lidt fra et andet perspektiv af. Ja. Uden at det ligner, at der står en og glor ned på ham. Så det er en meget sej mulighed, der er kommet til både os og alle andre, der filmer vores i og lægger ud. Mhm. At man bare kan fjerne det helt. Så får man muligheden nu for at kunne zoome ind og ud på sit kort indspil. Og den har jeg faktisk set frem til, lige siden jeg begyndte at spille vores i. Og det bliver også en specielt god fordel for folk, der måske ikke har så vilde computere, fordi at der er mange, der har problemer ved de lave opløsninger med at se, hvad der rent faktisk står på kortet, hvad byerne hedder. Ja, lige præcis. Det er ikke altid lige nemt at læse de der små bitte skrifter der. Så det tror jeg bliver en fordel for mange, så de kommer til at kunne se, hvad det hedder rundt omkring. Og jeg håber også, at den der store, fede, hvide pil, der faktisk er næsten kvart så stort som kortet, at den bliver mindre, når man zoomer ind, sådan så man mere præcist kan se, hvor man egentlig er hen. Ja. Det kunne være lidt fedt, hvis man kunne zoome ind faktisk og se den vej, du står på, og hvad vej du kigger. Ja. Det kunne være en rigtig stor fordel. Mm. Så er der noget nyt og noget spændende, som jeg har ikke hørt om. Det er noget, der hedder Toxic City, der bliver lagt ind i spillet. Flere news, det bliver offentliggjort i morgen den 18. om, hvad Toxic City det betyder. Men jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om du har hørt noget. Jamen er det ikke... Det er noget med gas, tror jeg. Gift. En eller anden form for giftgasser, som skulle komme ind i spillet. Jeg ved egentlig ikke så meget om det. Nej, som sådan. Jeg ved bare... At toxicity, det er en form for giftgas af en eller anden art, så det kunne være, at man skal tage de gasmasker i brug, der er kommet, eller man har haft mulighed for at købe. Det kan være, at jeg skal ud og fatte sådan en i hvert fald. Ja, det tror jeg. Så er der blevet forbedret vægtsystemet i din backpack. Det har faktisk været, det var der på et tidspunkt, og så forsvandt det lidt igen. Det der vægt. Ja, faktisk fuldstændig. Der forsvandt det fuldstændig igen. Jeg synes ellers, det virkede sådan rimelig.
Ja, måske vejer en bandage ikke 200 gram stykket, men... Nej, men vi sad der og legede lidt forholdsvist med våben og pistolerne, og det passede da sådan. Jo, jo. Altså, nu er ikke en AK-47 liggende herhjemme, så jeg ved ikke, hvad den vejer, men jeg kunne forestille mig, det er der 5-6 kilo, som de også havde regnet ud til i spil. Jo, jo. Men nu skulle det være forbedret igen, så nu må vi se, hvordan det virker, det nye her. Det glæder vi os til. Og der er sådan lige en lille side note igen. Hvis du sidder derude nu med en Alice backpack eller en military rock, der er proppet fuldstændig med våben, så skynd dig at få smidt din global inventory. Fordi efter den her patch, så vil du være så tung, at du ikke kan bevæge dig bagefter. Vel at mærke, hvis du har din rygsæk fyldt op med items, som Warsi Community mener er for meget, sådan så du kommer til at overstige den egentlige maxvægt, så vil du ikke kunne bevæge dig ind i spillet. Så for en sikkerheds skyld, så bare for alle jeres ting smidt i global inventory inden den 22. Så jeg tror, at vi skal også lige op og tømme ryggen der længe. Ingen den 22. i hvert fald. Det bliver da i hvert fald kedeligt at stå og kloge der med en rygsæk på. Så der er en Gold Coins Transaction Log, så du kan simpelthen gå ind og se, hvor og hvornår og hvor meget Gold Coins du sidst har købt. Det er ikke noget, jeg bruger. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at få brug for det, men det er vel meget rart, at man kan gå ind og se. Det kunne jeg også forestille mig. Jeg tænker lidt, du får jo en mail, når du har købt Gold Coins. Ja, men en simpel log, der bare holder øje med, hvor meget du har smidt. Ja, der bare viser ud. Den 18. januar, der har du købt for så meget. Ja, præcis. Så er der noget hukommelse, der bliver optimeret. Og der er et lidt sjovt bug, der bliver fikset. Og jeg har ikke opdaget det, men det er simpelthen, at din revive time, den er på 99 timer. Ja. Jeg vil fandme sidde noget mundlarm, hvis jeg bliver skudt og kommer tilbage. Og der står, du kan ikke komme ind og spille, før der går 99 timer, fordi... Jeg har ikke set det, men jeg har hørt, at der er nogle folk, der har åbenbart det problem, men jeg synes sgu kun, det er sjovt. Og jeg er glad for, at det ikke er mig, det gik ud over. Jeg har faktisk hverken set eller hørt om det, så jeg blev helt chokeret, da jeg lige så det første gang. Og det har da været herretræls at sidde i 99 timer og vente på, at man bliver levende. Ja, det er pænt nede, at man kommer hjem der klar med drengene på Game Wars i, og så starter man med at dø, og så... jeg kommer op på lige lidt senere, drenge. Jeg skal lige vente her 5 timer, så vi ses senere. Så er der det næste punkt, det er vi vist ikke så glade for. Jeg kan godt lide det. Jeg synes ikke om. Jeg kan rigtig godt lide det. Mest af alt fordi, at jeg spiller i første person, og jeg spiller tredje person. Og sigtekoret i tredje person er igen blevet ændret tilbage til krydset. Det lille fine kryds. Det har indtil nu været en form for cirkel af en eller anden art, der er ret stor, så den er svær at sigte med, så det... Jeg synes, at krydset, det er lidt OP, fordi at det er ret nemt at skyde med. Man behøver ikke zoome ind, og man behøver ikke sådan det helt vilde. Men ja, jeg må nu også give dig ret, fordi det der kryds og i tredje person, det er alt for OP, fordi for det første, du kan se rundt om hjørner. Du kan se ind af døre og vinduer, uden at hovedet går derind. Samtidig så har du præcisionen i krydset. Mm-hmm. Den anden, hvor det var cirklen, den var mere fordelt jævnt. Du havde muligheden med at kunne se rundt om hjørner, men du havde ikke præcisionen, som hvis du var i første person. Præcis, og det er det, jeg synes, der er ærgerligt. Det synes jeg, de ødelægger lidt ved krydset, men lad os nu se. Men nu er jeg bare glad, fordi jeg spiller i tredje person alligevel, så... Så er der blevet lagt en masse, texture, design, ind i spillet, overbevoksning. Ja, altså, der er ikke blevet gjort noget, der, altså, stedet er ikke blevet holdt ved lige, på grund af zombieinfektionen jo. Så stedet er ikke blevet holdt ved lige, og derfor er der blevet grimt og overbevokset af ting, altså, jeg ukrutter og... Ja, historien er jo, at Warsi handler... Eller sker 5 år efter den her zombie-epidemi. Og lige nu, der ligner nogle af byerne, som om de blev lavet i forgårs. Så nu bliver der lagt en masse, buske og grene, der vokser ind af træer. Vi må se, hvordan det kommer til at se ud i hvert fald. Ja. Men der står det stadigvæk work in progress, så vi må se, hvordan det første uddrag ser ud af det. Og så samtidig med, så er der en masse indenfor ting, der blev lavet. Møbler...
hvad hedder sådan noget, interiør? Interiør? Ja, interiør, generelt møbler, og altså inde i de fleste bygninger og huse, der står der jo bare ingenting, og så kommer du ind, og så står der en pose chips på gulvet og en sodavand. Det har de lavet om på, i den her patch, så der skulle komme nogle møbler, nogle kontorer måske, kunne man forestille sig. Ja, alt muligt mærkeligt, så det ikke bliver så kedeligt at rende rundt ind i de der tomme bygninger der. Præcis, præcis. Og så min absolut yndlings ud af alle de her gode ting, det er, at der kommer en mini-Saints-snack ind i spillet. Og ja, det var sgu egentlig bare for at slutte af, tror jeg. Ja. Yeah. Så fik vi lige en lille gobi med. Ja, det, nøj, det er til glæde for alle os, der godt kan lide de små snacks. Sådan, det er jo mine Saints snacks. Jeg skal samle på dem, som bare fanden den 22. Det skal jeg ikke. Jamen, du går mere til granola bare sådan lidt. Jeg smider, jeg spiser dem kun for, at andre ikke skal tage dem. Sådan er det. Men nu må vi se, hvad der sker den 22. I hvert fald tak, fordi I gad at søge med, og tak, fordi I gad at høre på mig og ham den anden der. Vi vender tilbage lige så snart vi hører noget mere, lige snart der kommer en ny opdatering, og ja, tak for denne gang. Hej.